Jeg vil vise, hvordan man kan optage en skærmvideo med det gratis program Screencast-O-Matic. En skærmvideo, som vi også kalder et screencast, er en videooptagelse af skærmen eller en del af skærmen sammen med lyd, altså tale henover. Så allerførst skal man selvfølgelig forberede det, man vil tale henover på sin skærm. Så kan man gå ind på screencast-o-matic.com. Det er her. Og jeg kan se, at der er noget gratis her. Det er det, jeg vil bruge. Det er helt fint og fuldt tilstrækkeligt. Man kan også få lidt ekstra funktionalitet, hvis man vil betale for det. Man kan oprette sig som bruger, men det er nu heller ikke nødvendigt. Der er en lille introduktionsvideo her. Men jeg går lige på og trykker på Start Recording. Så skal man lige tjekke, at sproget er engelsk. Og så trykke Launch Record. Jeg har været herinde før. Første gang man er inde, så skal der lige downloades et lille programstump. Men det har jeg været, så nu åbner den lige om et øjeblik. Her kommer den. Så jeg kan se, der er en ramme her, og alt inden for rammen bliver optaget. Jeg kan lige få det dokument frem, jeg vil tale henover. Sådan her. Og så kan jeg indstille rammen, så den dækker. Her kan jeg hive lidt i. Jeg kan flytte rundt på den. Jeg kan også ændre størrelsen manuelt. Det kan man sagtens gøre. Det kan være, altså videokvaliteten bliver en lille smule bedre, hvis man vælger de her foruddefinerede HD-formater. Og så bare indstille rammen, så det man vil tale henover er synligt. Men man kan også sagtens bare vælge en eller anden tilfældig størrelse. Det er også okay. Når man har valgt størrelsen, hvad kan vi så se på? Jo, vi kan se på, at man kan optage udelukkende skærm eller udelukkende webcam eller begge dele. Lad os lige se, hvordan det ser ud med begge dele. Så kommer der sådan en lille webcam-video her, som man kan flytte rundt den på, hvor man nu vil have den, og man kan også flytte rundt på den under selve optagelsen. Jeg nøjes med skærmen her. Man kan højst optage et kvarter, men det er også rigeligt. God tommelfingerregel er at nøjes med cirka 5 minutter. Så skal man lige se på lyden her. Allerførst vælge en mikrofon. Jeg har en ekstern mikrofon, men man kan også sagtens bruge den indbyggede mikrofon. Og så skal man lige tjekke, at lyden er okay her. Det kan man se her på de her grønne markeringer. Når så man er færdig med de her indstillinger, så trykker man record. Så bliver der talt ned. Og nu bliver den her del af skærmen optaget, og min stemme bliver optaget, og cursorbevægelserne bliver optaget også. Og jeg kan jo sagtens vælge mig en anden baggrund. Det kunne være, at jeg også lige ville sige noget om, hvordan man kan løse ligninger i et CAS-program. Og hvis jeg vil lave en pause, så er det hernede, jeg trykker. Og det er også her, jeg trykker, når jeg er færdig med min optagelse. Så kan jeg vælge enten at slette den, eller at sige, nu er jeg færdig. Sådan her. Her kan jeg vælge at gennemse videoen. Det er nok en god idé lige at tjekke. Og nu bliver den her del af skærmen optaget, og min stemme bliver optaget og kørser bevæget. Ja, det er godt lige at tjekke, at lyden er, som den skal være, og i det hele taget, at man har fået det med, man gerne vil have med. Hvis man ikke er tilfreds med sin optagelse her, så kan man trykke på Redo, det vil sige, at man sletter optagelsen og starter forfra på en ny. Hvis man er tilfreds, så er der nogle muligheder her for, hvad der skal ske med videofilen. Enten kan man vælge at gemme filen på sin egen computer, eller man kan uploade den til Screencast-O-Matic. Screencast-O-Matic, det er sådan en slags YouTube kun for Screencast-O-Matic-videoer. Det er helt gratis. Man skal oprette sig som bruger, men det er gratis. Og så kan man få et link til sin videofil, som man så kan aflevere til dem, man gerne vil aflevere den til. Man kan også uploade til YouTube, hvis man har en YouTube-kanal. Det skal man så lige tilknytte Screencast-O-Matic. Men så kan man direkte uploade til YouTube og så aflevere et link til sin fil som opgavebesvarelse. Jeg vil vise, hvordan man kan downloade videofilen til sin computer.
Så vi kan se, at det bliver en MP4-fil, og god idé lige at skrive et andet navn. Hvis det er en opgaveaflevering, så sørg for lige at skrive opgavenavnet og dit eget navn med i filen. Det er en god idé. Trykker Enter. Og så kan man her vælge, hvor skal det gemmes hen, i hvilken mappe. Men jeg er godt tilfreds med skrivebordet. Og så er det bare tryk på Publish. Den her proces med Publish to Video File, det kan altså godt tage nogle minutter, hvis det er en længere video. Det her er en meget kort video, så det gik hurtigt. Men det kan sagtens lige tage nogle minutter. Så nu er min video færdig. Jeg kan vælge lige at afspille den og se den. Jeg kan finde den i folderen, i mappen, hvor jeg havde gemt den. Og jeg kan afslutte programmet her, altså afslutte Screencast-O-Matic. Jeg vælger lige at kigge på den i min folder. Den ligger heroppe, kan jeg se. Og så gik jeg tilbage til done og afsluttede programmet. Så hvis vi lige skal opsummere, så skal man altså sørge for at forberede det materiale, man vil snakke henover, og så gå ind på Screencast-O-Matic og trykke Start Recording, og så indstille optage vindue, indstille mikrofonen, optage sin video, sørge for, at den ikke bliver for lang, maks 5 minutter, gennemse videoen og downloade videofilen.